her har sat hastigheden her til Norge. Prøv bare med din pegefinger. Nej. Nede på siden. På den, den der nede? Ja. Okay. Hold den et halvt sekund, ja. Men den bare havde noget at fange dig. Ja. Det der er lyden og indflyvningen. Ja. Den skal være hurtigere. I min. Ja. Det kunne jeg så gøre. Du var på. Hvor meget er der på? 18%, 44 milliliter. Du har halvanden minut.